Den her bakterie har du muligvis aldrig hørt om, men måske render du allerede rundt med den. Dens navn er Mycoplasma genitalium, og den minder på mange måder om klamydia-bakterien. Og så alligevel ikke. Så mange her rammes hvert år af klamydia i Danmark. Og selvom vi ikke har præcise tal på det, vurderer forskerne, at næsten lige så mange rammes af mycoplasma. Mycoplasma og klamydia har også det til fælles, at de i yderste tilfælde kan gøre det svært at få børn. Til gengæld så adskiller de sig også på et ret vigtigt punkt. For hvor lægerne er ivrige efter at behandle klamydia, ja, så vil de faktisk helst ikke behandle dig for mycoplasma. I hvert fald ikke, hvis du ikke er generet af sygdommen. Men hvorfor egentlig ikke, når nu vi ved, at den kan have ret store konsekvenser? En del af forklaringen skal findes i de her to. Azithromycin og moxifloxacin. Det er de to typer antibiotika, vi bruger til at behandle mycoplasma herhjemme. Og det vil nogen nok kalde et ret begrænset udvalg. Det skyldes, at mycoplasma-bakterien har en afgørende forskel fra klamydia-bakterien. Den har ikke nogen cellevæg. Det er et problem, fordi mange typer antibiotika virker på cellevæggen. Problemerne stopper dog ikke her. Nogle mycoplasma-bakterier er nemlig resistente over for azithromycin og moxifloxacin, og det betyder, at behandlingen simpelthen ikke virker. Tager vi eksempelvis til Kina, er det næsten 90% af alle mycoplasma-tilfælde, der er resistente over for begge stoffer. Heldigvis er det ikke så galt herhjemme. Endnu. I Danmark er det omkring halvdelen af de mycoplasma-infektioner, man finder, som ikke kan behandles med azithromycin, og langt mindre er tallet, når man behandler med moxifloxacin. Men hvorfor overhovedet gå så meget op i resistens? Jo, fordi jo mere vi bruger stofferne, det større risiko er der for, at andre bakterier også bliver resistente over for dem. Det er et problem, fordi vi ikke alene risikerer ikke at kunne behandle mycoplasma, men vi bruger også azithromycin til at kurere sygdomme som halsbetændelse og lungebetændelse. Sygdomme, som faktisk var virkelig dødelige, før vi fik antibiotika. En anden årsag til, at lægerne ikke er så ivrige efter at behandle os for mycoplasma, er, at de ikke helt ved, hvor stor gavn vi har af behandlingen. De er ret enige om, at mycoplasma i en eller anden udstrækning kan gøre det sværere for børn uden hjælp. Mycoplasma kan nemlig give underlivsbetændelse, som hos kvinder kan føre til aflukkede æggeledere. Og er æggelederne aflukkede, kan æg og sædcelle aldrig møde hinanden. Og hvordan ved forskerne så, at mycoplasma kan gøre det her? Blandt andet gennem studier af par i fertilitetsbehandling. I det her studie fandt en dansk forsker eksempelvis ud af, at de par, som var barnløse, fordi kvinden havde aflukket æggeleder, også oftere havde antistoffer fra mycoplasma, og dermed tidligere havde været smittet. Forskerne er altså enige om, at mycoplasma kan gøre det sværere for børn, men de er til gengæld ikke sikre på, hvor stor risikoen er. Nogle studier så som det her tyder på, at den i hvert fald er relativt lille. Det betyder, at problemet med resistens sammen med usikkerheden om, hvor stort behov vi egentlig har for behandling, får forskerne til at give den her meget klare besked. Bliv kun testet, hvis du har symptomer. Og hvad er symptomerne så på mycoplasma, spørger du måske? De kommer her. Følelsen af at tisse glasskår. Udflåd fra urinrøret hos mænd og fra skeden hos kvinder. Hvis infektionen udvikler sig til underlivsbetændelse, vil det føles som smerter i den nederste del af maven, og du vil potentielt også få feber. Heldigvis kan du undgå alle de her bekymringer ret let ved at bruge kondom, når du har sex. Tak fordi du så med i dagens video. Menneskers sexliv er langt fra det eneste, der giver forskerne dybe panderynker. I den her video kan du blive klogere på, hvorfor ingen ved, hvordan ål har sex. Og glem så ikke at klikke på abonner. Snart udgiver vi nemlig en ret vild video om et videnskabeligt forsøg, der gik rimelig galt. Og tro mig, den vil du ikke gå glip af.